Tak. Skål. Ved du hvad, Martin? Den smager sgu godt, den her. Det er synd, du er så fornuftig. Skål. Det er det faktisk lidt. Men spørgsmålet er, hvad der i virkeligheden er fornuftigt. Okay. Kommer der en tese nu? Skal vi høre et eller andet æble for dig nu? Ja, men det, kom med det. Det er jo ikke mig. Altså, kom med det. Det er fordi, der findes en norsk filosof og psykiater. Findes skorterud. Du er så dum. Nej, prøv nu at høre her. Som faktisk mener, at det er fornuftigt at drikke. Aha. Når man kører bil, eller hvad? Nej, men hele tiden. Han mener, at mennesket er født med en halv promille for lidt. For lidt? Ja. Okay. Men det er da meget interessant. Altså, jeg skal lige forstå. En halv promille, siger du, ikke? Hvor meget er en halv det promille? Det er 2 glas vin, ikke? Og så skal man så konstant holde den der, på den der halve promille, ikke? Okay. Ja. Men skal man så drikke noget hele tiden, eller? Ja. Altså, han peger faktisk på, at når man har den der sådan lidt halve promille i blodet, ja, så er det jo der, hvor du sådan bliver sådan lidt mere afslappet, og sådan lidt mere parat, og musikalsk, og åben. Mere modig, simpelthen, ikke? Det siger jeg ja til. Jeg kunne i hvert fald godt bruge lidt mere selvtillid og lidt mere... Woo! Nej, men det kunne vi da alle sammen. Det kunne jeg da også godt. Er det ikke i virkeligheden også det, der er problemet over skolen, Martin? Hvad mere? Jamen, problemet i din klasse, det var bare Peter, der lige inden ja, du kom, sagde... Jamen, det var jeg så lige... Bruger man ind i situationen over på skolen? Okay. Prøv at, det er overhovedet ikke, fordi jeg skal blande mig eller rode din ting. Jo, det er fint, men... Men det ved jeg ikke, om det er... Noget med en anden gør.